Nej, hallo, du filmer nu, mand. Hej. Der er en nederkop eller noget. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Her. Prøv at fjerne. Slap af. Vi sætter os sammen her. Ej, der er vand inde i på knappen. Har du startet den? Ja. Vi skal synge en sang. Vent! Jeg vil være med. Jeg tror faktisk, hey, bare begynd. Hvad skal vi rundt synge? lidt. Hvad synger vi? Dem, I allerede har startet på. I skal synge, og spiller jeg. Nej, hallo, I skal længere tilbage. I skal langt. Jeg skal fandme ikke Jeg er bange for at ryge vandet. Længere. Nej, hallo, I kan ikke komme længere tilbage. I kan komme hertil. Vi kom længere. Okay, I synger, og spiller jeg. Okay, på instrument. Hvad synger vi? Jeg ved ikke. Hvad synger jeg? Hvad er den, I lige hørte? Nej, hvem er den der? Ej, det går slet ikke. 2 sekunder. Kys mig, lås mig fast. Fast til det her øjeblik. For evigt. Jeg må besøge dig på. Har du ikke den der? Jo. Yes, det gør det til den. Den er den hedder, den synger den JCK. Kan du skrue højere op? Okay, så synger vi bare til. Moonhead And a bee. Get it by the side of price. I wanna have a sleeping night. Den er hyret i år. Det ligner nogle grøntsagssalat i håret. And smile. What's the matter? Yeah, miss you. Jeg tror det er... Everybody, Er det her ikke lidt? Jo, det er lidt. that's tonight. It's not about Money. We all need your money. It's the world day. It's about a ball. In your butter. To change in your butter. Please. It's a... Den er. Okay, vi tager den med. Boom. Jeg ram. Der skal du mig igen. Jeg fuldstændig. Det de spiller i radioen minder mig om dig. På den gode måde. Der blev en pludselig til 2. Det er for min vej. Den her til dig, min ven. Ej, hvad er jeg? Au. Jeg mødte dig med en privat fest på Amager. Ved ikke, hvad det var, det var, eller hvad det var, det var. Ja, vi er her. Vi er der, hvor hjertet slår. Bum, bum. Hej. Bum, bum. Du er ener, og det ved du jo godt. Det er kun en nat. Ja, så var jeg stolt. Om at drenge kom på festen. Ja, det tror jeg, der skal blive et eventyr. Du er bare en mega restaurant. Jeg har bare heldigvis stykkerbriller på. Og jeg har grøntsager på. Du er lige så meget. Jeg kan ikke trække vejret, mand. Hvad sker der? Der er salgsgæt for jer. Han går som der. En
5 minutter har vi filmet.